Men jeg har jo været væk flere timer. Det er bare skønt, når du er væk. Så. Lucy laver sjov. Nej, Peter. Jeg mener, jeg var... Altså... Hvad er det så, du mener? Jeg mener det, jeg sagde. Jeg gik ind i klædeskabet og var væk i timevis. Hold nu op, Lucy. Vi har jo lige været inde i det værelse alle sammen. Tag det nu roligt. Lad bare lege. Det er en leg, ikke Lucy? Nej, det er et fortryllet klædeskab. Kom så og se. Fortryllet? Ja, der er en skov derinde, og sne, og en farv, og en heks, og så hedder det Narnia. Se selv. Så, gå bare derinde og se. Lucy, det der er et ganske almindeligt skab, hør. Det er jo skabsvæggen. Du er god, Lucy. Du narrede os. Vi var næsten lige ved at tro på dig. Men det var slet ikke for Narnia. Det var anderledes lige før. Det var det. Det er rigtigt. Stop nu, Lucy. Nu er det altså nok. Du har været sjov, men hold nu op, ikke? Sne. Skov. Heks. Hun er bare blevet skrotskør. Jeg er ligeglad, hvad de siger. Selvom det er fuldt af frakker lige nu, så var det altså Narnia før. Det er kun en uge siden, vi kommer til for at besøge professoren. Og hvis det ikke havde regnet den dag, ville det hele aldrig være sket. Vi var i gang med at udforske huset. Det må være et enormt stort klædeskab. Hvad er det? Det ligner sne. Det var da mærkeligt. Det er ligesom grene. Selvfølgelig er jeg en pige. Så er du et
lykkelig for at have mødt. Ja, det vil sige, jeg er så lykkelig, min ven. Tillad mig at præsentere mig. Mit navn er Thomas. Det glæder mig at møde dig, Thomas. Hov? Og må jeg spørge, Lucy, menneske datter, hvordan du er kommet til Narnia? Narnia? Hvad er det? Det her er landet Narnia. Hvor vi er nu? Alt, hvad der er mellem lykkepillen og den store borg, kære Parvel, som ligger ved Østhavet. Og du? Er du kommet fra Vestens vilde skove? Nej. Garderobeskabet i gæsteværelsen. Havde jeg blot hørt bedre efter i timer, da jeg var en lille farve, så ville jeg sikkert vide alt om disse fjerne lande. Men det er for sent nu. Men det er slet ikke lande. Det er bare lige derhenne. Jamen altså, det tror jeg. Der er det sommer. Er det? Det er vinter i Narnia, og har været det forfærdeligt længe. Og vi bliver forkølet, hvis vi står mere herude. Du, menneskedatter fra det fjerne land, gæstværelse, hvor der er evig sommer omkring den stolte by, Råbeskabet. Må jeg indbyde dig til en kop te hos mig? I er det meget venligt af mig, Thomas. Men jeg burde egentlig selv gå tilbage. Ja, det er bare lige rundt om hjørnet. Og der er en dejlig kamin i, og te, og boller, og kage. Det er vældig pænt af dem, men jeg kan altså ikke blive ret længe. Hvis du vil tage min arm, menneske datter, sådan, så går vi. Statyrs liv og breve, nymfer deres adfærd, mænd, munke og jagtbetjente en studie i folkeovertro. Er mennesket en myte? Værsgo, menneskedatter. Thomas, jeg er ked af at stanse dem, men nu må jeg altså gå hjem. Jeg vil jo også kun blive her et øjeblik. Det nytter ikke noget nu, siger du. Hvad mener de? Jeg bliver da nødt til at gå hjem. De andre ved jo slet ikke, hvor jeg er. Det vil du ikke sige, hvis du bare vidste. Hvad har de gjort? Jeg
Jeg tjener den hvide heks. Den hvide heks? Hvem er det? Oh, det er hende, der holder Narnia i sit iskolde greb. Det er hende, der har gjort, at det altid er vinter. Og aldrig jul. Hvor frygteligt. Men hvad gør de for hende? Det er det værste af det. Jeg er hendes børnelokker. Så se nu på mig. Vil du tro, at jeg er sådan en favn, der træffer et stakkels barn i skoven og spiller venlig over for det og inviterer det hjem til mit hus, bare for så at hypnotisere det og derefter give det til den hvide heks? Nej, jeg er sikker på, at de ikke vil gøre sådan noget. Men det gør jeg. Men de fortryder, og de vil aldrig gøre det igen. Forstår du det ikke? Jeg gør det nu. Lige i dette øjeblik. Hvad mener de? Den hvide heks har givet mig ordre til, at hvis jeg nogensinde ser et menneske, skal jeg fange det og overgive det til hende. Og du er det allerførste, jeg har set. Og jeg har sagt, jeg var din ven og budt dig på te. Og hele tiden ville jeg bare vente, til du faldt i søvn. Og så hente heksen. Men det gør de da ikke, Thomas. Gør de vel? Men hvis ikke, så opdager hun det. Og så får jeg halen skåret af. Og min horn sabet af, og min skæg plukket ud. Og hvis hun bliver særlig vred, fik hun forvandlet mig til et sten, så jeg kunne have en statue i hendes form. Herlige hus! Det gør mig ondt, herr Thomas. Men vil de ikke godt lade mig gå hjem nu? Jo, men. Selvfølgelig. Jeg anede ikke, hvad menneske var, før jeg traf dig. Jeg kan da ikke overgive dig til heksen, men så må vi afsted. Jeg følger dig hen til lygtepælen. Kan du så selv finde hjem derfra til gæstværelse og råbeskab? Det tror jeg bestemt. Shhh, vi råber så stille vi kan. Skoven er fuld af hendes spioner. Se nogle af træerne holder med hende. Kender du nu vejen, menneskedatter? Ja, lige derhen med skabsdøren. Så skynd dig hjem, så hurtigt du kan. Jeg håber, det ikke får problemer på grund af mig. Lige vel, menneske datter. Og jeg vil holde lommen til klædet. Selvfølgelig kan jeg, Thomas. Så er jeg her igen. Jeg er tilbage. Vent. Jeg ved, at det er skidt. Men jeg ved ikke, hvordan. Hvorfor kigger du ikke i alle huseskabe, Lucy? Måske kan du finde andre nye lande. Hold nu op, Edmund. Du har drillet hende nok. Hør jer, det regner stadigvæk så. Nej, tænk. Gør det virkelig? Så vi kan ikke gå udenfor. Skal vi ikke lade skjul? Jo, jeg står. Er I klar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha! Nu går der ind igen. Måske hvad, når jeg har Thomas bare en drøm? Jeg lukker døren over for skræk. Aha, Lucy! Hvor er du? Du er herinde. Lucy! Lucy! Undskyld, jeg ikke troede på dig. Hvor er du? Dumme Lucy. Hun gemmer sig nok.
Må jeg spørge, er du? Jeg? Ja. Jeg hedder Edmund. Er det sådan, du tiltaler en dronning? Deres majestæt må undskyld. Jeg kender ikke. Kender ikke dronningen af Narnia? Ha! Det skal du sandelig komme til. Men sig mig nu, hvad er du? Deres majestæt. Jeg ved ikke, hvad de mener. Er du måske en forvokset dværg, der har fået klippet sit skæg af? Jeg er en dreng. En dreng? Mener du, at du er en menneskesøn? Svar mig en gang for alle, eller jeg mister tålmodigheden. Er du et menneske? Ja, deres majestæt. Men hvordan, min dreng, er du kommet ind i mit Narnia? Jeg kom gennem et skab. En dør fra menneskenes verden. Jeg har hørt om den slags, fordi det kan ødelægge alt. Men han er alene og kan nemt ordnes. Mit stakkels barn, hvor ser du dog kold ud? Sæt dig op hos mig her i kanen. Nu skal du få min pels om dig, så kan vi snakke. Måske noget varmt at drikke? Har du lyst til det? Ja tak, deres majestæt. Og kunne du tænke dig lidt at spise? Lidt fyldt chokolade? Ja, tak. Sig mig, har du nogen brødre og søstre? En bror. To søstre. Min søster Lucy har været her før. Hun har snakket med en farven. Din søster har været her i Narnia, siger du, og mødt en farven? Ja, det sagde hun i hvert fald. Men jeg tror ikke på hende. Ved andre noget om dette her? Nej, kun Susan og Peter. Men de tror ikke på det. Er du helt sikker på, at der er fire af jer? To menneskesønner og to menneskedøtre. Jeg kunne vældig godt tænke mig at møde din bror og dine to søstre. Vil du ikke hente dem til mig? Jeg kan prøve. Fordi hvis du virkelig kom igen, og selvfølgelig havde dem med dig, kunne jeg måske give dig mere fyldt chokolade. Hvorfor ikke nu? Jeg kan ikke gøre det nu. Tryllekraften fungerer kun én gang, men i mit eget hjem ville det selvfølgelig være noget helt andet. Men kan vi så ikke tage det hen nu? Det er et vidunderligt sted, mit hus. Der er hele værelset fuld af fyldt chokolade. Og desuden, så har jeg ikke nogen børn selv. Jeg ønsker en pæn dreng, som jeg kunne opdrage til prins. Og som en dag vil blive konge af Narnia, når jeg er borte. Mens han var prins, ville han få en guldkrone på hovedet og spise fyldt chokolade hele dagen lang. Men hvorfor ikke nu? Jo, men hvis vi tog derhen nu, ville jeg jo ikke møde dine søskende, og jeg vil så forfærdeligt gerne træffe dem. Du skal være prins og senere konge, og din bror vil blive hertug, og dine søstre hertuginder. Dem er der jo ikke noget særligt ved. Desuden, dem kan jeg vel hente en anden gang. Nej, du må tage hjem til dit eget land nu, og komme tilbage til mig en anden gang. Med dem er du med. Det nytter ikke, du kommer uden dem. Hør, når du kommer igen, så gå efter de to bakker, du kan se over træerne. For mit hus ligger nemlig mellem de to bakker. Men jeg vil blive meget, meget vred på dig, hvis du kommer alene.
grund til at fortælle dem om mig. Det skal være en overraskelse for dem. Bare tag dem med dig til de to bakker. En klog dreng som du kan sagtens finde på et påskud til at gøre det. Hvis din søster har mødt en af faunerne, så har hun måske hørt nogle sære beretninger om mig. Ægle historier, som måske kunne gøre hende bange for at komme til mig. Faunerne lyver nemlig sådan. Må jeg ikke godt få bare et stykke fyldt chokolade til at spise på vejen? Nej, nej. Nej, du må vente til næste gang. Næste gang! Næste gang! Husk det nu! Kom snart igen! Åh, Edmund! Edmund! Så er du også kommet. Er det ikke dejligt? Og nu skal jeg vise dig. Okay, Lucy. Du havde ret. Og det er altså et fortryllet skab. Så jeg må hellere sige undskyld. Men hvor i alverden har du været i al den tid? Jeg har let sådan efter dig. Hvis jeg havde vidst, du var kommet, ville jeg have ventet på dig. Jeg har spist frokost sammen med den kære farfar Thomas. Og han har det godt. Og den hvide heks har ikke gjort ham noget, selvom han lod mig gå. Derfor tror han, at hun ikke har opdaget det, og at alt måske til sidst vil ordne sig. Hun er nemlig et frygtelig væsen. Hun kalder sig dronning af Narnia, men hun har slet ikke ret til at være dronning. Og hun kan forvandle folk til sten og gøre alle mulige andre onde ting. Hvem har sagt alt det røv? Det har Herr Thomas, favnen. Man skal ikke tro på, hvad favnen siger. Hvem siger det? Det ved alle da. Selv et pattebarn. Det er dumt at stå her i sneen. Jeg skal hjem. God idé. I Edmund, hvor er jeg glad for, at du også slapper af. Du kan jo begge to fortælle de andre om Narnia. Kom nu. Lad os finde dem. I, hvor bliver de forbavset. Og se en masse, vi kan opleve sammen. Men hvorfor tror I, at jeres søsters beretning ikke er sand? Jo, men Edmund sagde, at de bare havde leget det. Siger jeres erfaring jer, at jeres bror eller jeres søster er den mest troværdige? Jeg mener, hvem siger oftest sandheden? Indtil nu vil jeg have sagt Lucy. Det vil jeg også sige. Men alt det her om træet og farven... Ja, det kender jeg ikke noget til. Men at beskylde en for at lyve, som I altid har opfattet som troværdig, er faktisk en alvorlig sag, som... Men hvordan kunne det være sandt? Hvad mener du? For det første, hvis det var rigtigt, hvorfor finder vi andre så ikke det land, når vi går ind i garderobeskabet? Hvad har det med sagen at gøre? Altså, hvis ting er der, er det der vel altid? Er de? Men der var ikke tid. Lucy kan ikke have været nogen steder, selvom det havde eksisteret. Hun kom løbende efter os, lige da vi var kommet ud af rummet. Der gik et halvt minut, og hun sagde, at hun havde været væk i timevis. Jamen, det er jo netop det, der gør det så sandsynligt, at hendes historie er sand, ikke? Hvem
Hvis der er en dør i dette hus, der fører ind til en helt anden verden, og jeg bør advare jer om, at det er et meget mærkeligt hus, og selv jeg ved meget lidt om det, så skulle det ikke overraske mig at erfare, at denne anden verden har sin helt egen tidsregning. Så uanset hvor længe man bliver der, ville det være ingen tid i forhold til vores tidsregning. Hvis hun bare havde ladet som om, ville hun have gemt sig i et rimeligt stykke tid, før hun kom frem og fortalte jer om det. Tror de da så, at Narnia findes, og andre verdener andre steder, lige rundt om hjørnet, bare sådan? Intet er mere sandsynligt. Men hvad skal vi gøre? Min kære unge dame, det er en sag, jeg ikke kan svare på. Jeg tror, det er en rapbæver. Ja,
Du tror? Skal vi gøre det? Jeg mener, det nytter jo ikke bare at stå her. Kom nu, lad os gøre et forsøg. Hold jer tæt sammen. Vi skulle nok kunne klare en bæver, hvis det altså er en fjende. Hvis du ikke er for fint til at tale med mig, så har jeg noget, du hellere må høre på. Hvad er det? Shhh. Ikke så højt. Der er ingen grund til at skræmme pigerne. Ved du, hvad vi er i gang med? Hvad? Vi følger en vejviser, som vi slet ikke kender. Hvordan kan vi vide, hvem det dyr holder med? Måske gør vi lige en fælde. Se, I noget at sige. Altså, hvorfor skulle den være på den gale side? Nu kan I vide det. Hvad er den rigtige side? Hvordan kan vi vide, at farven er ret? Når dronningen nu ret? Vi ved faktisk ikke noget om nogen af dem. Farven hjalp Lucy. Det var det, han sagde. Men ved vi det? Og forresten, kender vi vejen hjem herfra? Det har jeg ikke tænkt på. Længere endnu. Kom længere endnu. Kom nu med herind. Ude i det fri er der ikke sikkert. I må altså være menneskebørnene. Ja, nogen af dem. Shhh. Ikke så højt, min ven. Ikke engang her er der sikkert. Hvad? Hvem er de bange for? Har I jo de andre end os? Der er træerne. De lytter altid. De fleste af dem er på vores side, men der er træer, der forråder os til hende. I ved, hvem jeg mener. Hvorfor skulle de være en ven? Det er ikke for at være fræk, herr Bæver, men ser de, vi er fremmede. Du har ret, du har ret. Her er mit bevis. Selvfølgelig, det er mit lønseklæde. Det er galt stakkels af Thomas. Netop, stakkels fyr, han vidste, at han blev arresteret før det skete, og gav så det her til mig. Han sagde, at hvis der skete ham noget, skulle jeg møde jer her og føre jer videre. Man siger, at Aslan er på farten. Måske er han allerede i landet. Hvad så med Thomas? Hvor er han? Shhh. Ikke her. Vi må hen et sted, hvor vi kan snakke. Så er vi der, og jeg tror, fru Bæver venter os. Se den flot dæmning. Ah, det er ingenting, ingenting, og den er ikke engang færdig. Mellem disse to bakker, rum fulde af fyldt chokolade. Nu vil vi komme, Ananya. Fyldt chokolade. Fyldt chokolade. Jeg går i forvejen. Pas nu på, at hjælp glider. Så er vi her, problemer. Jeg fandt dem. Det var godt. Tænk, at jeg skulle opleve denne dag. Og velkommen. Kom ind, kom ind. Maden er på bordet. Her, lad mig tage jeres frakker. Ja, som om I var hjemme, kære børn. Sæt jer ned. Nu sneer det igen, og det er kun godt. For det betyder, at vi ikke får gæster. Og hvis der nu er nogen, der skulle være fuld efter jer, så vil han ikke finde nogen spor. Og nu til sagen, børn. Jamen, se nu, hvad der er sket med herr Thomas. Der er ingen tvivl om, at han er blevet arresteret. Men hvor er han så blevet ført hen? Til hendes borg. Og de, der kommer dertil, kommer sjældent ud igen. Statuer. Fuld af statuer er den. Folk, hun har forvandlet jord til sten. Vi må prøve at frelse ham. Søde ven, der er ingen chance for at slippe ind den borg mod hendes vilje. Og endnu mindre for at komme ud i live. Den farven har sat sit liv på spil for min søster. Vi kan ikke bare lade ham blive forvandlet til sten. Det nytter i hvert fald ikke noget, menneskesøn, at du forsøger. Men nu, hvor Aslan er på farten. Åh ja, fortæl os noget om Aslan.
Hvem er Aslan? Aslan? Jamen, det er jo kongen. Hersker over hele skoven. Men han er her sjældent. Han har hverken været her i min eller min fars tid. Men nu er han så kommet tilbage, har vi altså hørt. Han er i Narnia lige nu. Og han skal nok forordne den dronning. Det er ham og ikke jer, der kommer til at frelse herr Tomnus. Vil hun da ikke forvandle ham til sten også? Jeg har nu hjælpet dig, menneskesøn, til ikke noget at spørge om. Forvandle ham til sten. Hvis hun bare kan stå på sine to fødder og se ham ind i ansigtet, så skal hun som mænd være glad. Og mere end jeg tror, hun kan. Nej, han vil genoprette ro og orden, som der står i et kendt gammelt rim. Alting bliver godt, når Aslan når sit slot. Ved lyden af hans stemme kan vi vores smerte glemme. Når han ser på slottets tinde, vil vinteren forsvinde. Ja, når Aslan kommer, så vil vi få sommer. Det vil I forstå, når I ser ham. Får vi ham at se? Det er jo derfor, I er her. Jeg skal bringe jer hen til ham. Er han et menneske? Aslan et menneske? Bestemt ikke. Han er skovens konge og søn af den store kejser indsides havet. Ved I ikke, hvem der er dyrenes konge? Aslan er en løve. En rigtig løve? Jeg ved altså ikke, om jeg tør møde en løve. Men det skal du, min søde, det skal du. Hvis der er nogen, der kan møde Aslan uden at deres ben ryster, så er de enten tapere end de fleste, eller bare dumme. Men er han ufarlig? Ufarlig? Hvem snakker om ufarlig? Han er ikke ufarlig, men han er god. Jeg glæder mig til at se ham, selvom jeg også er lidt bange. Det er godt, sådan skal det være. Der er kommet besked om, at du skal møde ham i morgen ved stenbordet. Det er et godt stykke vej herfra. Jeg skal føre jer derhen. Men hvad så? Hvad skal vi gøre med stakkels herr Tomnus? Den bedste måde at hjælpe ham er ved at trække Aslan. Når først han er her, kan vi begynde at udrette noget. Men vi har også brug for jer. For det er et andet af de gamle rim. Når Adams og Evas kød og blod sidder på tronen og har udvist mod, der er heksens tyranni forbi. Heksens magt må snart være slut, nu hvor han og I er kommet. Vi har hørt for længe siden, at Aslan skulle komme til disse egne. Ingen kunne sige hvornår, men der har aldrig før været nogen af jeres slags her. Men jeg forstår det bare ikke, herr Bæver. Jeg mener, er heksen ikke selv menneske? Det vil hun gerne have os til at tro, og det er derfor, hun påstår, at hun har ret til at være dronning. Men hun er ikke nogen menneskedatter. Nej. Der er ikke én dråbe ægte menneskeblod i hende. Det er derfor, hun er så helt igennem ond. Sandt nok, fru Bæver. Hun har været på udkig efter jer i adskillige år. Og hvis hun vidste, at I var fire, ville hun være endnu farligere. Hvad er fire med det at gøre? Det skyldes endnu en spådom fra borgen, kære Paravel, hvor der er fire troner. Og når to menneskesønner og to menneskedøtre sidder på de fire troner, så vil det ikke bare være slut med heksens herredømme, men også med hendes liv. Det var derfor, vi var nødt til at være så forsigtige på vejen herhen. For hvis hun kendte til jer fire, ville I være så godt som dødsens. Hvor er Edmund? Hvem har set ham? Hvor længe har han været væk? Må han er udenfor? Edmund! Edmund! Edmund, hvor er du? Hvor forfærdeligt. Hvor kan han være gået hen? Kom, lad os gå hen. Hvad skal vi dog gøre, herr Bæver? Gør. Vi må tage afsted med det samme. Der er ikke et øjeblik at spille. Vi må hellere lave nogle eftersøgningshold. Eftersøgning? Hvorfor det? For at finde Edmund. Ham behøver vi ikke lede efter. Hvad mener de? Han kan ikke være noget så langt. Og vi bliver nødt til at finde ham. Men vi ved allerede, hvor han er gået hen. Han er gået hen til den hvide heks. Han har forrådt os alle. Jeg skal vise dem, dem og den løve.
sådan noget røv om dronningen. De er bare dumme. Adam og Evas kød og blod. Det er dem, der er onde. Godt, jeg gik. Jeg gad ikke at høre flere dumme ting om dronningen. Det er løgn fra ende til anden. Hun var smadret flink mod mig. Meget flinkere end de er. Jeg er sikker på, at hun er en rigtig dronning. I hvert fald, så er hun bedre end den rædsomme Aslan. Når jeg bliver kongen af Narnia, så vil det første jeg gør, være at lave nogle ordentlige veje her. Slut med alle de fine idéer, de havde om ham. Ha! Vær bange for Aslan. Bare rolig. Bare rolig. Det er bare en stenuld. Den gør mig ikke noget. Så stille, fremmede. Og sig mig, hvem du er. Undskyld, her. Ja. Jeg hedder Edmund. Jeg træffede dronningen ude i skoven forleden, og jeg er kommet for at fortælle hende, at alle mine søskende er i Narnia. Lige hen ved Børs hus. Hun vil gerne se dem. Jeg vil underrette hendes majestæt. Bliv her og vent, hvis du har dit liv kært. Kom ind. Kom ind. Du dronningens heldige yndling. Eller måske ikke så heldig. Lad mig præsentere mig. Jeg er Fenris Ulf, chefen for dronningens hemmelige politi. Her er deres majestæt. Må jeg få noget fyldt chokolade? Hvor du er kommet alene? Sagde jeg ikke til dig, at du skulle tage de andre med dig? Deres majestæt, jeg har gjort alt hvad jeg kunne. De er i nærheden. De er et lille hus oven på dæmningens her og fru Bæver. Er det alt hvad du ved? Nej, deres majestæt. Aslan er her. Det siger herr Bæver. Og noget med sted, som hedder Stenbordet. Hvad? Aslan? Aslan? Lyver du, hvis jeg opdager, du har løjet for mig? Jamen, jeg siger kun, hvad jeg har hørt. Gør kanden parat. Og brug seletøjet uden bjæller. Tror den idiot til Aslan, at han kan berøve mig i mine rettigheder. Han kender ellers til trolddommen. Jeg vil dræbe alle fire mennesker, før de når helt til stenbordet. Men så længe jeg har dig, din idiot, kan spotdommen ikke gå i opfyldelse. Kom, vi må afsted. Vi holder os hernede så meget som muligt. Hun er nødt til at holde sig ovenfor. Hun kan ikke få sin kane herned. Fenris Ulf! Tag de hurtigste ulve med dig. Løb til bævernes hus og greb lige meget hvem du finder. Hvis de allerede er væk,
så skynd dig hen til stenbordet, inden ingen ser dig. Indhent dig bæverne og de tre mennesker, der er med dem. Så ved du, hvad du har at gøre. Jeg hører rådlyder, dronning. Tag det bare roligt. Herr Bæber kan kravle gennem brumbær og tornebuske uden at blive set. Han vil bare se, hvad vej hendes kane kører. Der er fri bane. Kom bare, fru Bæber. Kom ud, menneskesønner og menneskedøtre. Der er ingen fare. Det var ikke hende. Kom nu, kom og se. Det bliver et hårdt slag for heksen. Det ser ud til, at hendes magt allerede smuldrer. Hvad mener de her bæver? Har I ikke hørt, at hun lavede evig vinter og aldrig jul? Har jeg ikke sagt det, når man kom her og se? Julemanden har været her. Heksens kraft spiller ind. Ja, julemanden. Har du hørt, at Asian kommer? Se, kig jer rundt. Det bliver forår. Herr Ræv, dette er et storslået øjeblik. Det er første gang i mange, mange år, man kan se frem til en glædelig jul. Ja, ja, det er godt. Lad være med bare at stå og snakke. Vi må videre nu. Du har ret, kære ven. Vi må gå. Lotta! Hvad må mine øjne skue? Hvad har vi her? Stop! Du godeste, der er hun. De stakkels små dyr. Vi må skynde os. Ingen tid at spille, børn. Skynd jer. Skynd jer. Hvad skal det her forestille? Uvel med sproget? Eller vil I have, at mine lærere skal finde jeres tunger med sin pisk? Hvad er meningen med dette grosseri? Dette spil? Denne selvforkælelse? Hvor har I fået alt det fra? Deres majestæt, vi har fået det. Hvis jeg må være så trist, kunne jeg foreslå en skål, og for deres majestæts gode helbred. Hvem gav jer det
mere. Han kan ikke have været her. Hvorfor var I? Sig, du har løjet, og du vil selv nu blive tilgivet. Det har han! Det har han! Julemanden har været her! Spær bærerne! Spær dem! Åh, oh, nej! Nej! Gør det ikke! Så de var her. De kan ikke være nået ret langt. Har du så forstået? Kør videre! De kan ikke være langt væk. De ulve har svigtet mig. Hurtigere! Efter dem! Aslan, vi er kommet. Velkommen, Peter, menneskesøn. Velkommen, Susan og Lucy, menneskedøtre. Velkommen, andbæver og hundbæver. Men hvor er den fjerde? Han har forrådt os, og jeg er hos den hvide heks, og Aslan. Det var min skyld. Jeg var sur på ham. Jeg tror, det fik ham til at gå. Undskyld, men
gøre noget for at frelse Edmund? Alt vil blive gjort. Men det kan være en vanskelig sag. Imens, kære børn, har jeg noget til hver af jer. Kom med hen til teltet. Tag bare frakkerne af. Det er ikke længere vinter i Narnia. Menneskesøn og menneskedøtre. Dette er jeres æbleredskaber. I kan få brug for den, før I aner. Peter, menneskesøn, sværet og skjoldet er til dig. Klingen er magisk og vil beskytte dig godt. Susan, menneskedatter, du får bue og pile. Brug dem kun i yderste nød, for det er ikke min hensigt, at du skal kæmpe i noget slag. Og når du blæser i denne horn, vil du straks få hjælp. Lucy, menneskedatter, i flasken der er der en styrkedrik, fremstillet af saften fra de ildblomster, der vokser i solens bjerge. Hvis du eller dine venner bliver såret, vil to dråber gøre jer raske. Og dolken kan du forsvare dig med i yderste nød, for heller ikke du skal deltage i noget slag. Kom, Peter. Jeg vil vise dig udsigten til slottet, hvor du skal være konge. Der ser du, menneskesøn. Kære parvel med de fire troner. På en af dem skal du sidde som konge. Jeg viser dig det, fordi du er den første fødte, og som konge vil du være herre over alle de andre. Det er din søsters horn. Stop! Lad prinsen vinde sine sporer. Ham fast til en tyk træstamme.
med noget? Giv ham noget at drikke. Hvem har heksen? Og det er ikke dig. Jeg har ikke set hende efter, jeg tog hendes kniv. Jeg var efter færgen. Er hun undsluppet? Jeg kan da ikke tage mig det hele. Fokkers, hun slap væk. Hvor er hun? Kom, vi må føre dig til Aslan. Godt, til stenbordet. Thank you.
sagen. Heksen har fraviget sin krav om din brors blod. Hvordan kan jeg vide, at du holder dit løfte? Vi må væk fra dette sted straks. Det skal bruges til andre formål. Pak hurtigt. Vi må slå lejr for natten ved Verona-klippen. Indstillet på at slås med heksen. Jeg? Hvis det går, som det skal i skoven, vil hun tage hjem til sin borg. Mig? Måske kan du så afskære hende vejen og forhindre hende i at nå den. Men du er der vel også, Aslan? Det kan jeg desværre ikke love dig. Slå lejre her. Hun angriber ikke i nat. Kan du heller ikke sove? Nej, jeg har sådan på fornemmelsen, at der er noget galt. Altså, ved du hvad? Det har jeg også. Det er noget med Aslan. Jeg har på fornemmelsen, at der sker noget forfærdeligt. Hele eftermiddagen har jeg tænkt på det. Lucy, hvad var det, han sagde om, at han ikke kunne deltage i slaget? Hvor er han nu? Er han her? Det tror jeg ikke. Lad os gå udenfor og se efter ham. Måske er han der. Ja, lad os bare det. Se! Lad os følge efter ham og se, hvor han skal hen. Ben ham, sagde jeg!
denne måde kunne frelse menneskeforrædere. Nu vil jeg dræbe dig i stedet for ham, som aftalen var. Og så vil den gamle trolddom være opfyldt. Men når du er død, hvad skulle så forhindre mig i også at dræbe ham? Forstå dog, at du har givet mig Narnia til evig tid. Du har mistet dit eget liv, og du har ikke frelst mennesket med den viden og bjørnen og dræb! Så er der vist heller ikke rigtig mere, vi kan gøre. Hvor jeg fryser. Det gør jeg også. Lad os gå lidt. Hvad tør jeg ikke vende mig om? Der sker noget frygteligt. Hvad
jeg tror, de gør det her nu. Kom. Kom. Åh nej, se. Hvordan? Hvad betyder det? Mere trolddom? Ja, det er mere trolddom. Åh, Aslan. Er du ikke død? Du lever. Du lever. Du lever. Ja. Jeg lever. Hvordan? Hvordan kan du... Åh, Aslan. Som hun ikke kendte. Hendes viden går kun tilbage til tidernes morgen, men hvis hun kunne have skuet lidt længere tilbage, og ind i den stilhed og det mørke, der herskede før tidernes morgen, så ville hun have set en anden besværgelse. Hun ville have vidst, at når et villigt offer, som ikke har begået noget forræderi, bliver dræbt i forræderens sted, vil bordet kløves, og selv døden vil have den omvendte virkning. Og nu, til arbejdet. Leo, sæt jer på min ryg. Vi må hente forstærkninger. Slaget ved Beruma-klippen går ikke godt. De er for mange.
vi må spanse heksen. Vi må vande os alle sammen til sten. Vi må altså slå hende ihjel. Men Edmund var modig, da han brækkede hendes tryllestav, fik vi en chance. Men stakkels Edmund er hårdt såret. Og det var hen til ham. Hurtigt, Lucy. Du har medicinen. Der er også andre såret. Ja, det ved jeg. Jeg må hjælpe dem. Ræk mig dit sværd og knæl, Edmund. Jeg kan ikke se ham. Du har ret.
Han var her lige før. Nu er han væk. Han kommer og går. Den ene dag ser I ham, den næste er han væk. For ser I, han har også andre lande at sørge for. Men tag det roligt, han vil tit kigge ind. Bare ikke presse ham. Således gik årene. Kong Peter, dronning Susan, kong Edmund og dronning Lucy regerede under stor glæde og fred. Og hvis de nogensinde huskede deres liv i den anden verden, var det kun, som man husker en drøm. Deres majestæter, store nyheder. Den hvide kronhjort har endnu en gang vist sig i skov. Den hvide kronhjort? Den hvide kronhjort er fortryllet og vil opfylde deres ønsker, hvis de farer ham. Tilbage til Narnia gennem klædeskabet. Den vej kommer I ikke derhen igen. Men kommer vi nogensinde til Narnia igen? Ja, selvfølgelig kommer I til Narnia igen en dag. Men prøv blot ikke at bruge den samme vej to gange. Faktisk skal I slet ikke prøve at komme derhen. Det vil ske, når I ikke leder efter det. Og snak ikke for meget om det. Ikke engang til hinanden. Og sig det ikke til nogen som helst. Med mindre I ved, at de selv har haft den slags oplevelser. Hvordan ved man det? Nå, det ved man bare. Noget mærkeligt de siger. Selv deres udseende vil røbe dem. Hold jeres øjne åbne. Det er meget sandsynligt, at dette er slutningen på jeres oplevelser i skabet. Men kun begyndelsen på jeres oplevelser i Narnia.